Det skal være nemt at være kunde. Jeg hedder Søren Nikolajsen. Jeg er indkøbschef i Hybel. Hybel er et ungt firma, byggefirma, der startede op i 2016. Og det er primært Jylland og Fyn, vi henvender os til. Vi vil egentlig gerne gøre det nemt at være kunde, og kunden får et godt hus til nogle fornuftige penge. Og det vil sige, jamen, du har kvalitetsmaterialer. Det er gode indretninger uden for mange spildkvadratmeter. Det er selvfølgelig til en fornuftig pris, så den almindelige dansker har råd til at bygge et nyt fint hus. Da vi skulle starte Hybel tilbage i 2016, kiggede vi meget på materialerne, hvilke materialer ville vi gerne bruge i vores hus. Og vi ville gerne bruge kendte, gode materialer, som gjorde danskeren tryg. Og da vi kom til maling, så var vi slet ikke i tvivl, fordi det mest foretrukne brand, der er inden for maling, det er Flügger. Det kender alle danskere. Vi valgte Flutec 7, fordi at den har en fin mellemglans, der gør, at når kunderne, jamen de skal jo leve i de her huse. Og det vil sige, at når du har en glans 7, så er det stadig en maling, du kan tørre af efter små fedtfingre fra børn. Den er nem at holde ren og pæn i dagligdagen. Og det giver vores kunder ro i maven.